Hej, Johannes her. Denne video handler om månedens energi. Hvis du kender månedens energi, vil det hjælpe dig med at planlægge den kommende måned, uanset om det er i din virksomhed, dit sociale liv eller familieliv. Når du handler i overensstemmelse med månedens energi, er du på linje med de globale energier. Dette betyder, at dine handlinger vil blive fuldstændig støttet, hvilket giver dig succes og en følelse af at være i flow. Så lad os gå med i dybden. Hovedenergien i den måned er 10-1 eller 1 fra måned kombineret med 7 fra årets tværsum, hvilket giver summen 8 og det sammensatte tal 17-8. Nøgleordene for denne måned er celebrity vibe, synlighed, resonans med evigheden og arketypisk energi. Energien i denne måned er tallet 17-8, kaldet for stjernen, og som står for synlighed, spotlight og giver en stærk karisma og skinnende kendis vibe. Men det er endnu mere end det. 17-8 er spirituelt, har en stærk intuition og en dyb forståelse for kunst, skønhed, æstetik, arketyper og essenser. At sætte dig selv eller dine virksomhedsprodukter i rampelyset og skinne vil være en indgang til en massiv forretningssucces. Fokuser på følgende for at få det bedste ud af 17-8 energien i din virksomhed og personligt. 1. Gå op på din scene. Få virksomheden eller dig selv i rampelyset og gør dig selv klar til at træde op på din scene. Hvis du endnu ikke ved, hvor eller hvad din scene er, så føl eller mærk dig ind på de forskellige platforme og find ud af, hvor du gerne vil være. 2. Er medierne noget for dig? Hvis det at blive omtalt i medierne er noget for dig og din virksomhed, kan du lettere tiltrække det i denne periode. Tag nogle skridt for at få det til at ske. 3. Del personligt og med glans. Brug de sociale medier til at dele noget, der både er personligt og professionelt, og sørg for, at du eller dine produkter eller tjenester skinner. 4. Arketypiske energier i din virksomhed eller dit brand. Hvis du er virksomhedsejer, så tænk over, hvilke arketyper, der beskriver dit produkt eller brand. Inden for marketing og branding siger man, at hvert brand er en kombination af en eller flere arketypiske energier. Jo mere du er bevidst om dem, jo tydeligere kan du lade energierne skinne ud i verden, og jo smukkere og mere ægte og overbevisende er dit budskab. Jo mere du er bevidst om dem, jo tydeligere kan du lade energierne skinne ud i verden, og jo smukkere og mere ægte og overbevisende vil dit budskab være. 5. Dine personlige arketyper. Jo mere bevidst du er om dine personlige arketypiske energier, jo smukkere og kraftigere kan du også udstråle din unikke energi ud i omgivelsene. At kende dine egne indre arketyper er en af nøglerne til at vække 17-8-energien i dig selv. Det betyder, at du vil blive husket af mange for din stærke og unikke udstråling og det aftryk, du har på omgivelserne. 6. Tallet for udødelighed. 17-8 kaldes også for udødelighedens og evighedens tal. I denne tid er der en stærk støtte fra universet til at komme ud med og skabe ting, der vil have en stor følelsesmæssig og opløftende effekt på hele menneskeheden og som vil eksistere i mange år fremover. Du kan skabe noget, som vil blive husket af mange ved at inspirere og skabe højt vibrerende følelser hos modtageren og dermed vække sjælen. Udover alt det her, så har vi også energien 10-1, fordi oktober er den 10. måned. Så alt det, jeg lige har sagt, er stadigvæk relevant, men det er super forstærket, da 10-1 er en forstærker energi. Her er nogle ekstra ting, der kommer i spil med 10-1-energien, som er 1. Held. Planer lykkes. 10-1 er et tal med en masse indbygget held. Det giver dig mulighed for at opnå de ting, du har sat dig for at gøre. For at få mest muligt ud af 10-1-energien, skal du planlægge stort og sætte nye ting i gang i løbet af oktober måned, så du har denne energi med dig i dine projekter. 2. Elsket. 10 står også for at være meget elsket, når du bruger energien til noget positivt og velgørende for andre. Gør noget godt i perioder, hvor 10 er aktivt, og kærligheden og populariteten vil komme tilbage til dig mangedoblet. 3. Kosmisk vejledning. Nullet i 10 står for kosmos. 10 er et tal, der åbner op for kosmisk vejledning. Brug perioden til at lade dig guide af kosmos, for eksempel ved at lytte til din indre stemme, men vær også åben over for de idéer og ting, der viser sig for dig i løbet af perioden. Tak fordi du kiggede med, og vi håber, at du får en fantastisk og powerful måned i overensstemmelse med de universelle energier.